Første gang mine forældre så mig, så jeg sådan her ud. Det var også det første billede, de delte af mig. Men langt fra det sidste. Herfra tog det nemlig fart. De elskede mig så højt, og var så stolte af mig, at de havde lyst til at dele mig med hele verden. Alt fra min tredje fødselsdag med chokolade ud over det hele, til min første skoledag med maven fuld af sommerfugle. Og her kommer det vilde. Inden vores børn begynder i skole, er der delt mere end 1000 billeder af os online. 1000 billeder! Vi ved godt, at I forældre synes, vi er vildt nu ved. Men come on, det er ikke okay. For det er faktisk sådan, at de fleste af os børn gerne vil have, at I spørger om lov, før de deler billeder af os. I gider jo heller ikke, at vi deler pinlige billeder af jer, uden at spørge. Så kære forældre, vi ved godt, det er svært, og derfor vil vi rigtig godt hjælpe jer lidt. Sammen med kunstneren Jakob Sten har vi fået lavet nogle masker. De beskytter os børn, for det er nemlig sådan, at man ikke må dele billeder af kunst uden at spørge om lov. På grund af noget, der hedder ophavsretsloven. Så skal vi ikke lige give det der med at spørge først et skud? Find maskerne og lær mere om kunsten at dele billeder af hinanden på børnsvilkår.dk/kunstenatdele.